Hey YouTube, det er Sheriff, og i dag så skal jeg lave en basketball-video med min ven, der spiller i Sisu. Og han spiller rigtig smart med, han har vundet over mig og sådan noget shit, bla bla bla. Og ja, kameramand lige her. Ja, han skal filme, og I kender ham sikkert fra hans YouTube-kanal, Silas Verden. Ja. Silas Verden, ja. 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 Og ja. Hey, det er Sheriff-tid. Ja. Bum, basta. Oj, det var det for i dag, og tak fordi I så med. Og hey, det var Sheriff-tid. Ja.